velkommen til den her video. Jeg vil spille CSGO i sådan en aim med, hvor man selv kan vælge skins. Så lad os prøve en gang. Vi skal høre, når det larmer lidt, så er det bare noget, der kører udenfor. Pis. Og det er sådan noget arena 1 er det bedste. Og så bliver det dårligere og dårligere. Og så bliver det dårligere og dårligere sådan 2-3. Skade som 89. First blood. Rampage. Jeg er i arena 8 lige nu. Nej, arena 7. Nu er jeg i arena 8. Og så er det sådan 1v1. Men jeg kan snakke sådan lidt. Ja, det er sådan noget. De snakker om at spille. Ham der er arena 7 på T, ham er jeg venner med. Han går på min skole også. Og jeg er 11 år gammel. Bare lige for at sige. First blood. Sådan der. Arena 7. First blood. Fuck. Hvad sker der? Fucking. First blood. Godt. Men arena 8 nu er det dårligste, fordi der er ikke flere med. Jeg tror det højeste det er arena 20. Det dårligste. Wow. First blood. Står sikkert derhen. Jeg ved det ikke. Prøv stadig noget. Headshot. First blood. Kom nu. Efter lige de her 5 minutter, så tror jeg bare slutter den her video. First blood.
Han fik mig. Arena 5. Hej. 1134 har jeg kills med den der USB. Arena 6 skal jeg til nu. Fordi jeg er fucking døde. Skal jeg få mig først? First blood. Oh, headshot, yes. Nu skal jeg til at rende 7. First blood. Sådan. Kan du komme op? Sådan, Glock. Og man kan også selv vælge kniv og skins. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det. Pis. Man kan også se, hvad tid der er tilbage. Deroppe. First blood. Nå, jeg tror bare... Nej, det gør jeg ikke. Det er lige nu. Nå, jeg slutter videoen nu. Hej.